Det vigtigste, da jeg skulle vælge et sted at bo for mig og mine børn, var, at der var let tilgængeligt til de forskellige ting, og at vi var tæt på skole, tæt på vand, tæt på naturen, tæt på alt, hvad vi bruger til dagligt. Jeg vil beskrive Løgstørs børnehave som helt fantastisk. Vi har været så heldige at have Pandora i Kridthuset, hvor der ikke er særlig mange børn, men hvor der så er et kæmpe fokus på det enkelte barn. Og det er noget, som mine venner og veninder i større byer, de misunder helt vildt, når jeg fortæller om den kontakt, vi har til ledere og til pædagogerne og de andre forældre, og hvordan man bare kender alle i Løgstør. For mig var det vigtigt, at mine børn kunne have de samme muligheder som børn i en større by, som f.eks. Aalborg eller Aarhus, men at vi kunne bo i et trygt lille samfund, hvor alle kender alle, og hvor man trygt sender sine børn ud at lege på legepladserne omkring sig. Det gode ved Løgstør, det er også, at der er altid noget at lave, og især til børn. Ved alle højtider og alle arrangementer osv., så er der noget for børn. Og det betyder også bare noget, at man ikke skal tage til større byer eller lede efter arrangementer. Vi har det hele i Løgstør. Om det er et større arrangement, eller om det er at tage ned og fange krabber på havnen, besøge vores rigtig fine legepladser. For mig er Løgstør tættere på alt det, vi har brug for.